Hej og velkommen til min garage. I det her afsnit, der skal vi ud og køre Subaru'en. Det er sommer, det er mega godt vejr. Vi skal bare ud hygge os, og jeg har lovet min søn, at vi skal ud og prøve bilens launch control for første gang, og det er noget, jeg har lovet ham i flere år. God fornøjelse. Kom igen, men. Det er verdens dårligste bil at starte op en bakke. Udover det, så er det verdens bedste bil. Ja. Nå, så skal vi prøve launch control for første gang. Hvordan bliver det, tror du? Spændende. Eller, ja, det bliver fedt. Det har du pladet om i flere år, jo? Jo, ja, det har jeg. Så det bliver jo spændende. Det må man se. Ja. Den der lyd, der bliver man aldrig træt af. Nej. Lyden af en 2JZ.
Ej, hvor er det fedt. Det er Supra-liv, det her. Hold kæft, hvor er det cool. Fyr den af, og den der lyd der, og
Jeg vil lige lave en afslutning fra dagens video herude fra Vildmarksbadet. Jeg vil lige snakke lidt om bilens loss control. Hvis man normalt ser en Supra med loss control, så ser man tit stikflammer og bang bang. Men det ser man ikke på min bil, fordi bilen har original indmad, og da jeg fik kørt bilen på rullefelt hos Jais fra JD Performance, skud ud til ham, så valgte han, eller hvad hedder det, så anbefaler han, at vi satte den op lidt defensivt, så ikke den, så den ikke var så aggressiv, fordi motoren har ikke godt af det, når der er original indmad, det vil sige original stempler og stempleringer osv. Så jeg er fuldt med hans anbefaling. Jeg kan godt lide at passe lidt på mine biler, i stedet for at risikere, at den springer luften. Så selvom det kunne være fedt med flammer og bang bang udstødningen, så synes jeg bare, at det var federe at passe på motoren. Så derfor er den ikke så aggressiv, når man bruger launchkontoren. Men det lyder stadig fedt. Så det var alt herfra. Jeg håber, I kunne lide det, og ellers så ses vi i næste video.